push the button and go. All electric in my camper van. Kids singing, here we go again. No CO2 in this green routine. Just a quiet road and a peaceful city. Da jeg for snart 2 år siden kørte til en forhandler og afleverede min ældre dieselpersonbil for at hente en næsten ny Ford E-Transit, så var jeg sikker på, at nu gjorde jeg miljøet en kæmpe CO2-tjeneste. Men gjorde jeg nu det? Er der forskel, når man tænker produktion, kørsel og afskaffelse i forhold til CO2-regnskabet? Jeg har fundet en undersøgelse, hvor man sammenligner en Ford E-Transit og en dieseltransit for at få en lille smule mere indblik i CO2-fordelingen på de to varianter. Kig med. Electric road or diesel in disguise. I want the numbers, I wanna know why. If I charge at night and the grid gets green, is that a better shape for the life I mean? If I burn that fuel, what stays in the air? I keep asking harder, 'cause I really care. Tell me plain, what it really... Lad os sammen kigge lidt på det, man kalder LCA, Life Cycle Assessment, altså bilens livscirkelforløb, om du vil. Og jeg har sådan en fin undersøgelse, som Ford har fået lavet, og der er certificeret af TÜV Nord på basis af ISO 14040 standarden. Her på grafen skal vi forholde os til de mellemblå felter, som udgør produktionen. Og her bliver det for alvor interessant, for den elektriske varebil starter faktisk ikke livet med en særlig god samvittighed. For batteriet og dens forsyningskæde skaber ekstra udledninger under produktionen. Så når de to varebiler forlader fabrikken, har den elektriske transit allerede skabt mere CO2 end dieselversionen. Men så begynder vi at køre, og det er her billedet ændrer sig. Hver eneste kørte kilometer med dieseltransitten tilføjer CO2-udledninger fra brændstoffets produktion, fra bilens forbrænding, fra vedligeholdelse og fra resten af bilens drift. Den elektriske transit har et meget mindre driftsmæssigt CO2-aftryk, og det betyder, at den oprindelige CO2-ulempe gradvist bliver betalt tilbage. Fords egen livscyklusvurdering anslår, at over 240.000 km kørsel så skaber en transit diesel omkring 91 tons CO2. En e-transit opladet ved hjælp af den gennemsnitlige europæiske elmix lander på omkring 49 tons. Det sidste, vi skal se på, det er afskaffelsen af bilerne, også kaldet end of life. Den proces efterlader et aftryk på ca. 1,4% af det samlede LCA, Life Cycle Assessment. Og på dieseltransitterne er relativt nemme at skille ad, så er e-transitten mere CO2-krævende på grund af batterierne. Til gengæld så kan batterierne genanvendes til blandt andet opbevaring af el til boliger. Så når begge bilers LCA CO2-udledning er beregnet, så ser resultatet således ud. Dieseltransitten udleder 91 tons CO2, e-transitten udleder 49 tons CO2, og er e-transitten udelukkende opladet med el fra vedvarende energi, så udleder den kun 27 tons. Kigger vi i venstre side af denne her illustration, så kan vi se, at produktionen af en dieseltransit
er væsentligt mindre CO2-tung end en elektrisk Ford Transit. Når begge biler kommer ud at køre, så vender billedet sig, og så er det til fordel for e-transitten, og i den sidste ende, efter 240.000 kilometer, er der en stor forskel i forhold til begge bilers CO2-aftryk. Så har vi været omkring begge bilers livscykluser, både e-transitten og dieseltransitten. Og som det ser ud nu, så må man sige, at der er en CO2-fordel til e-transitten. Men der er noget, jeg rigtig gerne vil dykke lidt ned i, fordi det er jo ikke helt ligegyldigt, hvor den elektricitet, som vi fylder på vores elektriske biler, kommer fra. Hvis produktionen af el er meget forurenende, holder regnestykket så? Og hvordan ser det ud i Danmark? Hvordan ser det ud, når man kører ud i Europa? Kan vi så stadigvæk køre på ren energi? Vi kigger lige. Altså, jeg ville ønske, at jeg kunne male et fuldstændig lysegrønt skønmaleri, når det kommer til produktionen af energi i Danmark. Men sandheden er, at vi stadigvæk pumper olie op fra undergrunden og udvinder fossil energi. Dog er vi meget tæt på at nå vores mål om 100% miljøvenlig strøm i 2030. Det, jeg interesserer mig mest for, det er jo det der CO2-aftryk, når jeg kører rundt i min Ford e-Transit. Og jeg må bare sige, det ser godt ud, hvis jeg kører rundt hjemme i Danmark. Fordi at her er det en forsvindende lille bitte andel af vores el, der kommer fra fossile brændstoffer. Og som sagt, så allerede i 2030, så burde de fossile brændstoffer være udfaset. Starter vi e-transitten og kører ud i Europa, så er det ikke helt ligegyldigt, hvor vi kører hen, hvis vi gerne vil opretholde det fine grønne aftryk. Kører vi for eksempel til Østeuropa, så laver man stadigvæk energi på hele 75% fossile kilder. Kører vi ned igennem Centraleuropa, så er der et billede af cirka 50-50 i forhold til fossile kilder og vedvarende energi. Kører vi sydpå, så er der en øget tendens til, at man satser på solen. Helt op til 75% af el bliver lavet på basis af sol og resten gas. Og hvordan ser det så ud i forhold til diesel? Jamen i Danmark, der producerer vi faktisk 60% af al den diesel, vi forbruger. Men i den proces, så udleder vi faktisk 470 til 620 gram CO2 per liter. Og tager vi så denne her liter diesel og hælder den i vores dieseltransit, så er det faktisk kun cirka 30-40% af den energi, der bliver brugt til fremdrift. Resten, altså de 60-70%, forsvinder som varmetab via køler og udstødning samt friktion. Det er rigtig mange værdier, vi har skulle forholde os til indtil videre, men for at simplificere det lidt, så har jeg lavet denne her opstilling. Så hvis vi tager alle de værdier, vi har talt om indtil videre, og sender vores e-transit ud på en køretur på 100 km, så udleder den et sted mellem 2 og 4 kilo CO2. Sender vi dieseltransitten ud og kører 100 km, så udleder den et sted mellem 14 og 17 kilo CO2. Drive into the future with a cleaner conscience. Drive into the future with a cleaner conscience. Det blev til en lidt anderledes video denne her gang fra min side, men for mit vedkommende så har det været
virkelig, virkelig spændende at dykke ned i de her tal og analyser. Og det har været virkelig berigende for mig at få et reelt indblik i de to transitmodeller, e-transitten og dieseltransitten, i forhold til deres CO2-aftryk. Nu ved jeg rent faktisk, hvad jeg skal svare, når folk spørger mig, om der er en reel forskel. Jeg håber også, du er kommet frem til en konklusion. Og ellers så håber jeg, at du vil give mig et lille like, måske endda et abonnement. Og så ses vi i den næste video. Hej så længe. I want the numbers, I want